Hvad er forskellen mellem symptombehandling og årsagsbearbejdning? Mit navn er Michael Hoffmann. Jeg er parcoach, parterapeut. Og jeg vil gerne fortælle om en ting, jeg lige kom i tanke om nu. Man kan godt føle, at man gør rigtig meget. Og der sker en masse ting. Men det, der egentlig betyder noget, er det ikke, om det virker eller ej. Altså, kig dig omkring. Har du et godt job? Har du et godt parforhold? Kører din bil godt? Fungerer din computer? Hvad med dine børn? Har de det godt? Trives de i skolen? I deres familie? Se, vi kan jo måle vores indsats på det, vi registrerer rundt omkring os. Ikke for at give nogen skyldfølelse over, åh, jeg gør det godt nok. Nej, hvis der er noget, der ikke fungerer, så se at få gjort noget ved det. Og hvis det, du har gjort indtil nu, ikke har givet dig de resultater, du gerne vil have, så bliver du nok nødt til at gøre noget andet. Fordi hvis du havde vidst, hvad der skulle gøres, du har kendt det, og det har været nemt, så har du nok gjort det for længst, må ikke? Så sandsynligheden for, at det, du skal gøre, er ukendt, er besværligt, er kunstigt, er mærkeligt. Det er ret stor. Hvis du har en gammel, rusten bil, der ikke kan køre, og så du giver den en flot lakering, har du så en god bil? Nej, det har du sandsynligvis ikke. Vi er nødt til at gå ind og kigge på alle delene. Altså motoren skal måske renoveres og smøres. Der er måske nogle ting, der skal skiftes ud. En krumtap aksel eller et eller andet. Og det kan være, at sæderne skal støvsuges og lappes og gøres ved. Og så kan man lakere bilen, hvis det skal være. Men er det vigtigste ikke, at den kan køre? Eller er det vigtigt, at den ser godt ud? Så årsagsbearbejdning, det betyder simpelthen bare meget enkelt, at du gør noget, der virker. At der giver dig de forandringer, du har brug for. At du har det liv, du gerne vil have. Og det er et livsvilkår, man ikke selv kan se det. Altså, ingen kan se det. Jeg har min egen coach, som har hjulpet mig i både min forretning og mit privatliv til at se nogle ting, jeg ikke selv kunne se. Og han er rigtig god til at stille alle de frække og svære spørgsmål, som jeg så kan finde ud af at forholde mig til og gøre noget ved. Og det er også det, jeg hjælper folk med. At enten at lære dem nogle ting, vise dem nogle ting, som de ikke selv var klar over i forvejen. At lære dem nogle nye færdigheder, nogle nye kommunikationsværktøjer. Måske ændre nogle grundlæggende holdninger. Alt muligt, der skal til for, at man kan få de resultater i livet, man gerne vil have. På alle planer. Det fysiske, det psykiske, det følelsesmæssige. Også det spirituelle. Altså, hvad er meningen med det sidste, mener jeg, meningen med livet? Er du glad for dit liv? Hvis du skulle herfra i nat, vil du så sige, yes, det har været skidegodt. Hvis ikke, så er det måske på høje tid at gøre noget nu. Altså, hvornår er det bedste tidspunkt at plante træ? Ja, det var for 50 år siden. Og hvornår er det næstbedste? Det er lige nu. Og så vil du om 50 år, eller om 5 år, eller om 10 år nyde godt af det. Så gør noget ved, og kig dig omkring. Og hvis du bliver ved med at have de samme udfordringer og problemer, så er det nok fordi, at det er på tide, at du gør noget andet. Held og lykke med det.